Næsten 17.000 københavnere mellem 18 og 24 år bor stadig hjemme. Ja, vi kan sagtens være hos mig. Ja, jeg har rødvinen. Ej, jeg synes, det er så hyggeligt, når du kommer over. Du har med vin, ikke? København har brug for flere billige boliger. For de unges skyld. Og deres forældres. Stem på Socialdemokratiet den 16. november.